Nu vil jeg lave noget svineskank, og jeg koger den med nogle grøntsager og noget salt. Så i første omgang så gælder det om at få kogt dem op. Svinekød, det er noget af det, der er meget, meget urent. Så det er en ret god idé lige at få skummet af. Så jeg koger lige op, før jeg putter grøntsagerne i. Så. Når man koger op, så er det altså også vigtigt, at man ikke man venter med at putte salt i. Den skal lige koges op først. Igen så bruger jeg løg, som jo er sådan en god vikingetids grøntsag. Det er, man har brugt til rigtig meget. Jeg bruger en 3 stykker. Det er ikke... Det skulle gerne være sådan, at det giver smag til den suppe, der kommer ved skanken. Og man kan selvfølgelig godt spise det med, men det er jo ikke det, der er det primære forbehold. Det er smagen, der faktisk det handler om. Jeg tager også et par porrer. Jeg putter relativt mange grøntsager i, men det er mere fordi, sådan noget svinekød, svineskank, det smager altså ikke ret meget. Så det er godt med noget, der er kraftigt. Når det er kogt op, så putter jeg altså også noget øl i. Noget brown ale. Så putter jeg altså også et par gulerødder i. Men de her gulerødder, det er sådan nogle dejlige røde gulerødder. De gulerødder, man har brugt på den tid, har formentlig været vilde gulerødder. De ser helt anderledes ud. De er ikke gule, de er sådan lidt lysere i det. Man kan faktisk engang få nogen, der har den farve. De har formentlig også smagt anderledes. Sådan nogle gulerødder som de her er ret søde. Jeg tror altså ikke, vilde gulerødder er. Jeg tror, det er lidt mere bittert. Jeg vil så sige, at der er en grøntsag, som man ikke kan bruge, men som man nok også har brugt. Og det er kvæn. Fordi man kan faktisk også bruge stilken af kvæn. Det er en skærmplante. Men igen, så er det noget med april måned. Jeg har prøvet på at få fat i nogen. Jeg ved, hvor de kunne, der var der vokset nogen ude på frilandsmuseet. Men desværre så var det ikke engang kommet op over jorden endnu. Og så er der også ramsløg. Men jeg har tænkt mig at krydre det her med en lille smule koriander. Udover alt det her. Tilsammen skulle der gerne give sådan en lidt sødlig suppe. Og jeg vil tro, at det er en ret relativt stor skank, jeg har. Det har været en ret stor gris. Så de skal altså nok koge et par timer. De skal koge, indtil det falder af benene, faktisk. Så nu begynder jeg altså at koge op. Man begynder at kunne se, at det, man kan skumme det. Og det gør jeg lige. Det er overflødige proteinstoffer og urenheder fra kødet. Det kan man gøre ved alt suppe, ikke bare svineskød. Nu sagde jeg før, at man skulle vente med at putte salt i, men altså nu putter jeg lidt salt i, fordi det tager lige det sidste, når man skal skumme det. Så kommer lige de sidste urenheder. Så putter jeg de grøntsager i, jeg stod og skar ud før. Man kan selvfølgelig putte det i, man har. Nu har jeg bare valgt at bruge nogen, som jeg er nogenlunde sikker på, man har haft der for de der 1200 år siden. Så putter jeg også lidt timian i. Timian, som jo altså kan overvintre, så derfor kan man altså, når først man har fået sådan en bus til at gro ude i sin have, så kan den altså virkelig holde længe. Altså noget, man ikke kan bruge, som jeg ellers ville have brugt, det er lavabladet. Men det går altså bare ikke. Og så hælder jeg noget øl i. Man har ikke haft det, lavabladene. Det er simpelthen for koldt. Lavabatræerne kan ikke overleve heroppe. Nu skal vi bare vente på, at det her koger. Nu koger jeg det op, og så sætter jeg det over på et mindre blus, og så skal det simre koge i de der 2 timer, indtil kødet altså er rigtig, rigtig mørt. Nu har min skank kogt længe nok, så nu tager vi og tager den af og tager den op i et fad, så den kan stå og køre lidt af, fordi jeg vil pille alt kødet af, benene. Og sådan ser de altså ud, når de har stået og kogt. Så skal jeg lige smage, om jeg ikke skal koge den der sovs lidt ind. Jo. Den smager simpelthen ingenting. Jeg starter bare at stå og efterkoge lidt. Og så går der lige 5 minutter, før det er koldt nok til at røre ved, det kan jeg se. Nu er min skankklæ kølet af, så jeg kan røre ved den. Jeg skal altså have det her fede stads.
Det her er svært. Det piller jeg altså lige af. Der sidder også en helt lille fedt nedenunder. Det skal man altså også lige prøve at se, om man kan komme af med. Skanken er jo den øverste del af grisens ben. Så der er sådan nogle gode, kraftige knogler i den. Så vi også lige skal ud. Og det har man selvfølgelig heller ikke spist i vikingetiden. Noget af det, man finder i arkeologiske udgravninger, det er sådan noget som de her ben uden kød på. I affaldsgrupper, eller i grave, eller andre steder. Nu det her er en ret stor gris. Deres grise er mindre end vores, så det har ikke været helt så stort. Men den har en meget karakteristisk form, så man kan altid kende den igen. Det er en af grundene til, at man ved, at de for eksempel har spist svin i vikingetiden eller andre tidspunkter på oldtiden. Og det samme gælder for andre dyr, får og geder. Nu tager jeg lige og skærer kødet fra. Man kan ikke få sådan nogle pæne stykker, som når man laver skinkesteg eller svinenakkekam eller sådan nogle andre ting. Fordi det er altså op ad et ben, det er lidt uregelmæssigt. Når man laver det her, så vil man også kunne mærke, hvorfor. Det er også sådan noget, man bruger til sylte, fordi der er simpelthen så meget mange stoffer i det, som ligesom bliver geléer. Så det klistrer ganske gevaldigt. Nu tager jeg lige det der suppen. Og så for at få suget alt den der suppe op, så spiser man selvfølgelig noget brød til. Det kan være noget pandebrød, som det jeg har lavet her. Det kan være brød, der er bagt i ovnen.